Hej alle børn. Hej. Og hej alle voksne. Hej, det godt? Vi vil godt være med til at støtte et godt arrangement for Verdens Naturfonden, hvor det gælder om at være med til at samle penge ind til nogle træer, man kan plante i Afrika, fordi der er virkelig mangel på skov, og vi skal plante en masse træer, så dyrene har steder at gemme sig og steder at bo, og så menneskerne også kan bo der, samtidig med at dyrene kan være der. Jeg er her i dag, fordi jeg som rigtig mange andre mennesker elsker dyr og elsker folk, der passer på dyr. Og eftersom de ikke selv kan råbe op og sige, at de har brug for det ene eller det andet, så må vi jo gøre det sammen. Så det er dejligt at få lov til at være med til at støtte Verdens Naturfond. Ja, det kan du tro. Ja, lige på pandaen. Værsgo. Hej, vi er Alien Beat Club. Og vi er rigtig, rigtig glade for at være her i dag. Vi synes, det er jo fantastisk, at der er en klub som Pandaklubben til at lave sådan arrangementer her. Og at vi kan være med til at sørge for, at der bliver plantet nogle træer i Afrika og alle sådan ting. Med, det er fantastisk. Okay. Open up your plans and tear me free. Listen to your heart and you'll find ABC. Well, listen to the music of the moment, maybe sing with me. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, loved, loved.